Denne server er sponsoreret af Ultra Hosting. ultrahosting.dk. Hallo så. Hallo så. Halløj. Velkommen til noget mere. Wow, der er dit hul. Jeg har glemt at få lappet der. Jeg har ikke noget lappet med. Crap, fuck. Lapper der med noget dødt. Så, skal let børge, så skal du ikke tænke mere på det. Nej, men jeg har i en livestream dækket hele det undergrundsmiljøet her i min by med cobblestone, så jeg ikke går ned i alle de hullerne og render rundt og dræber dem op sådan nede. Og så har jeg lige fikset alle mine tools, fordi de var ved at gå i stykker, så tækker du lige lidt, sådan der. Men ja, jeg render stadig rundt hernede, fordi jeg skal lige gøre mig klar, fordi vi har nemlig et stort projekt, vi skal i gang med i dag. Øj, betcha, betcha. Hvor er du henne, creeper? Creeper Bowie. Archery skill increased. Level 30, skal vi ind. Nej, vi skal simpelthen lave main base om. Det her rum, vi står i nu, det skal laves om, skal renoveres. Vi skal have en etage til på, hvor der skal være kister. Endnu flere kister, fordi at det er her, vi laver alt... for helvede. Det er her, vi laver alt maincrafting, og det er ikke et særligt højt hus. Og jeg tænkte, jeg har allerede lavet en trappe og sådan noget, så er det ikke bare at barbere taget af. Og så ganske enkelt bare lave en etage til. Så det er det, vi gør. Vi starter med at fjerne alt det her. Og jeg ved godt, at det er åndssvært at bruge en pickaxe til det her, men jeg gør det altså alligevel. Because I don't give a fuck up. Min pickaxe er hurtigere end en økse, så jeg synes godt bruge den. Men ja, vi skal simpelthen i gang med at rive taget af, og så skal vi smide nyt på. Så vi skal faktisk have det her skrå tag lidt længere. Vi skal fortsætte længere op. Så basically det er, at vi piller bare taget af, og så smider vi en etage til på, og så sætter vi taget på igen. Så det bliver ikke sådan fuldstændig renovation. Det bliver bare sådan lige sådan, så der kommer lidt mere plads til nogle kister og sådan noget, så vi kan komme nemmere til at crafte ting. Og som så vanligt sneer det helvedes til mit map, det gør det sgu altid. Og jeg ved godt, man godt kan få en juletexture pack, der matcher den her, altså en Swax Pure BD Craft 120x120 jule edition, men den er ikke opdateret til mere end 1.3, og det går ikke, fordi så vil alle de nye ting, som jeg har i det her map, de vil være sådan error, update, texture, crap, det gider jeg ikke. Det gider jeg simpelthen ikke, så bær over med det. Nu skal vi fandme lige... vi skal lige lave noget shit. Jeg tror, jeg beholder den der platform der. Og så smider vi sgu bare noget mere wood ovenpå. Så er det en del. Sådan. Så er der nok i hvert fald til at lave et fornuftigt arbejde. Hvor højt skal anden etage være? Den skal starte. Og så bliver noget crap. Crap shit. Under andre omstændigheder, så skal den her i hvert fald gå helt vejen op. Sådan der. Og grund til at rende rundt med spider-ice på mig, det er fordi jeg skal bruge dem til at brewe med. Og de er rimelig gode, man kan lave invisible potions med dem. Altså et fermented spider-eye, selvfølgelig. Så derfor så render jeg altid rundt med spider-ice på mig, fordi jeg er ude og jagte spiders. Som jeg har været i lige inden jeg filmede det her. Der var jeg lige ude og nakke nogle bitches. Hov, det er telefon, det er værd. Så skal vi se bygge lidt mere her. Jeg ved ikke lige, hvordan fanden jeg skal pynte den her bygning ud på, når jeg får lavet det her. Det må vi lige se på. Altså det skal i hvert fald være gulvet til næste etage i det her lag her. Her. Og så skal vi lave den næste etage. Så vi skal lige lave noget gulv. Så er noget gulv det her. Vi kan også prøve at lave et syret gulv, men det ved jeg slet ikke, om jeg har træ nok til. Hvor at man laver gulvet pis. Man laver gulvet således. Hov, så det bliver sådan der. Så skal de op her. Sådan. Så sådan her. Det kunne være rigtig fedt gulv, og jeg vil rigtig gerne lave det, men det er så bare lang tid, og jeg ved ikke helt, om jeg har logs nok til det, så må vi lige se, ellers må jeg lige over lave nogen hurtigt.
Jeg kan lige gå og plante nogle saplings, i hvert fald inden, sådan så jeg har træer på vej over. Jeg har jo ikke min farm aktiv lige nu, fordi jeg har lige høstet den, og så har jeg lige repareret den lidt. Lavet lidt forbedringer ved den, blandt andet plantet græs op, så det ser sådan lidt hyggeligt ud. Og lidt mere træfarmsagtigt. Er der ikke en fejl her? Jo, der mangler en torch. Sådan. Sådan der, så er den plantet til. Så vi går og bygger videre, og så håber på, at der kommer nogle træer. Ellers så har jeg noget bone meal, jeg kan gå og gå amok med, det er slet ikke det. Så lad os komme deroppe af. Så er man meget sådan svært ud, når der ikke er noget tag på. Om det tager lang tid at lave det her tag her, det gør det virkelig. Men det er også fint nok, fordi så ved man, der er gået masser tid og umagenhed i det, og det er jo dejligt. Pisse lækkert. Pisse fedt. Fedt mand. Fedt mand gryde, siger jeg bare. Sådan, og så skal vi have fat i noget mere. Og vi ved at lave, godt og grundigt dry on this shit. Skal se sådan, og sådan, og sådan, sådan. For helvede, det er svært det her. Man skal fandme huske med smønstret hele tiden, det er sådan, og så skal jeg sætte en der, og så skal jeg sætte en. Det kan vi så ikke sætte, vi kan sætte en der, og så skal vi sætte en der. Sætte en der, og så kan vi sætte en der, og en der, og der. Det bliver sexy guld det her, det kan jeg godt sige dig, mand. Det bliver mega nice. Så sætter vi en der, og en der, og så sætter vi en der, en der, en der. En der, en der, en der. Og så der, og der, der. Jeg tror fandme vi har masser. Vi har nok til at lave det her i hvert fald. Hov. Can you get down from there? Sådan. Nok meget godt vi planter det ekstra derovre. Så har vi altid til en anden gang, hvis vi skal lave et eller andet amazing. Så tænker jeg på om jeg skulle lave loftet lige så højt som den her lag herop. Fordi at så er der masser af plads til kisterne. Vi laver sådan en kæmpe lager med store åbne vinduer. Udad til det kunne være rigtig fedt at lave. Jo, så jeg tror faktisk lige vi skal op i højden her. Jeg fejler lige totalt til det her, sådan. Herop til laver vi den. Så kan vi lave kæmpe store åbne vinduer ud, det kunne være mega lækkert. Ja, det er måske også lige tanden højt, der, dertil, og så ikke længere. Høj. Høj, høj, ah, sådan der. Godt så, og så ved jeg ikke om vi skal lave noget på tværskunst eller et eller andet. Eller man skulle lægge noget cobblestone i, eller et eller andet, jeg ved ikke. Jeg har vel cobblestone det her nede, har jeg ikke? Nej, det har jeg ikke, det er et rent træhus, så skal vi ikke have noget cobblestone i. Så skal det være rent træ. Så vi tror bare vi gør det, at vi lægger ind. Det kommer også se så dumt ud her, det gør. Gør det altså virkelig, men igen, hvis det er højere op, så kommer det se dumt ud også. Åh, oh, en fan. How shall I do this crappy shit? Vi kan også bare rive tårnet her ned og så bygge det op igen i en lidt mere fornuftig størrelsesforhold. Det gør vi sgu. Vi river det her ned. It's not good enough. It's too goddamn high, you know. It's too high. Eller high. Ah, for helvede, mand. Det var ikke meningen. Nå, ned ind igen. Jeg vil bare heller ikke gøre den for firkant, så der skal være et tårn på. Jeg skal bare lige få det til at passe med resten af bygningen først. Stakkels tårn. Det her tårn, det er noget af det første, jeg byggede på serveren. Og nu er det bare blevet renovated, fuldstændig smadret. Er den her, der er silk touch på? Ja, så kan vi nemlig fjerne paintsene. Alt vi smadrer, det får vi igen nuagtigt, som det var, så vi har stadig glas helt. Fordi jeg har silk touch. It's amazing.
Det er en god, det er en god enchantment, sådan en silk touch der. Så har vi den ønskede højde. Jeg skal bare lige have fjernet det her. Fordi vinden ønsker at starte den tand højere op, eller gøre vinduen en tand højere. Sådan, så kan vi starte forfra. Væk med den der også. Der skal selvfølgelig være et pænt tag oven på det her, så det kommer til at se rigtig fint ud. Sådan der, vinduerne er tre høje, det her tårn også, det kommer også til at se pænt ud. Nu er jeg altså kun 36 af dem her, dem skal jeg nok have nogle flere af. Jeg ved ikke hvor mange jeg har liggende, sådan løst, så vi skal lige finde ud af hvor mange jeg har. Høj! Oj, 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 se der mand, kaching. 3 mellemrum og så en ud, så vi skal lige nok stige på. Jeg tror faktisk ikke man kommer til at lægge mærke til det her, altså ændringer på det tårn her. Måske på bygningen, det gør man selvfølgelig, men ikke på tårnet, det tror jeg ikke man vil lægge mærke til, det er en tand højere. Stige hernede. Du har faktisk mange stiger. Right when I want it. Sådan der. Så skal tårnet heller ikke være meget højere, tror jeg. Så laver vi en hak ud her, så lige får et lidt større mod at lave en toppen på. Sådan. Doing, doing, doing. Øj, for helvede. Fede faggot shit. Sådan. Altså toppen på det her tårn kommer nogen til at ligne den anden. For helvede, det var da også utroligt. Kommer nogen til at ligne det andet, det der var inde. Hvis I kan huske det, ikke? Halv glemsomme mennesker. Sådan. Og der er masser af loot hernede, jeg glemmer. Op igen. Åh, det ser sweet ud, det loft der. Det kan jeg sgu godt lide. Det ser nice ud. Det er rigtigt, det er noget ged at lave. Hvad laver du dit fucking faggot shit der? Der. Det her, det skal nok blive noget rigtig lort at lave, tror jeg. Sådan. Sådan. Det var ikke det, jeg ville. Jeg ville sætte den der. Der. Nej, god damn it. Do this, please. Sådan der. Sådan der. Jeg har aldrig brugt mig om at lave tag i Minecraft. Det er altid så pisse besværligt, når man skal kravle rundt og sætte de der yderste tegle. Det fucker altid op. Der er sikkert en nemmere måde at gøre det her på. Skulle ikke undre mig. Så vil vi lave en tag tutorial, ikke?
Sådan der. Så er det sgu lavet færdigt. Og det er da også rigtig smukt. Så kan man sige, har vi noget fence? Har vi ikke noget fence på os? Nej, det havde vi ikke. Nu havde vi i hvert fald det her. Høj tø. Nej, det behøver vi sgu ikke. Det her, det behøver vi ikke. Det fylder bare. Vi laver bare fakler her, så. Så kommer der lys op. Sådan. Og så skal der lige en fakkel der. Fakkel der, der. Jeg skal til at lave tag heroppe på det her også. Jeg ved ikke lige, om jeg når det. Jeg ved heller ikke, om det kommer til at gå med det ovenover. Fordi det er rimelig bredt, det tag der. Åh, det bliver sgu nok noget møg, det her. Det tror jeg, det gør. Det skal nok være noget højere, det her skide tårn. Væk med det igen. Nu har jeg lige brugt så lang tid på at lave det, så smadrer vi det sgu bare igen, ikke? Det skal laves til sidst, så, tårnet. Bare vi lige har fået tag på det her så længe i hvert fald, så må vi se, om vi når det her afsnit, eller først i det næste. Og lave resten. De andre tage, dem har jo som regel afsluttet, inden de nåede så højt op. Så vi ser på det der, det er sådan gået op, og så bliver det fladt. Nu bliver der selvfølgelig sne ud over det hele, ikke? Men altså... You know what I mean. Sådan, så går jeg altså lige ned og finder fat i alt det der lort, der ligger hernede og flyder over det hele. All this good bygge loot. Give it to me. Havde vi noget glas egentlig? Det vil jeg gerne lige finde ud af. Vi skal fandme bruge meget af det i hvert fald. Come on, do it. Nej. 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 Åh, oh, hvor er det, jeg lagt glas af. Der var glas. Tja, lad os se om det her det rækker, og hvis det ikke gør, så er det noget lort. Så må vi finde noget andet. Så også pyntet siden på bygningen. Men det her er en idé til at gøre, så det skal nok gå. Er det ikke bare at starte med at smide tag på den her bygning? Det er bare det, vi skal til at gøre, tror jeg. Smid noget... get some roof on this bitch. Se, jeg har en... kæmpe lille børge her. Bade! Sådan der. Se, så går det amok. Man kan ikke engang gøre sådan. Det er noget værd at give. Man skal sådan lave listepikke-metoden. Man står her og tænker, ja, da. Og så laver den sådan en der. Det bliver noget lort, når man så sætter det næste stykke på. Golden. Hvor fanden har jeg egentlig ikke gjort det sådan på alt det andet? Det har da været noget nemmere. Hold. Der findes åbenbart en nem måde at gøre det på. Sorry til alle med at sidde og rage på. Som har taget tak til. Ej, Kex, man, du kan gøre det sådan her, man. Så slipper du for alt det der langsomme lort, altså. Bare så gå helt og gurk i chatten. Det bliver spændende, hvordan vi skal indrette det her op. Der skal jo være en hel masse kister, så vi skal finde på et eller andet smart sådan, mønster eller et eller andet, de kan stå i. Det kunne se rigtig fedt ud. Sådan nogle lange vægge med kister, eller et stort tårn med kister inde i midten, eller sådan noget. Et eller andet random. Take it, take it. Jeg skal også lige finde ud af, hvad vi gør her. Det bliver lige lidt buggy at finde ud af. Det må vi tage til den side. Oh, sådan der. Så den her nede i, og det der måske også. Så lige lidt mere træ her til at sætte et nyt lag på. Ah, det er hurtigt overstået, det tager her. Det er det fandme. Det tager vi sgu lige med den her episode. Jeg ved godt, jeg har filmet næsten 20 minutter nu, men vi tager det sgu lige med. Så er det gjort.
Men det gør det jo også til, at de højeste tårne i det her hus næsten. Eller i den her by her. Bortset fra de to derovre, og selvfølgelig min far. Men udover alle de andre her, så er det ved at være de høje. One of the big towers, you know that shit, Benji man. Benji man. Okay, det bliver noget givet, men det må vi fikse på et eller andet tidspunkt. Det gider jeg sgu ikke lige nu. Til gengæld så er det nice med den nye opdatering med, at stærsten de bøjer. Eller kan jeg sætte sådan i stjerneformationer nu? Så der kommer nogle pæne hjørner på og alt sådan noget. Det gør lige lidt federe. Skulle så ikke bare afslutte det med sådan en gang flad fuck her? Sådan der. Smukt tag. Det skal så fortsætte op. Det bliver nødt til. Jeg bliver nødt til at gøre det her noget højere. For syns skyld og sådan noget. Så. Det er det næste projekt. 2, 3, 4. Men igen, så laver jeg fandme en terrasse heroppe, hvor man kan stå og chill og kigge ud over det mægtige landskab og sådan noget. Det kunne faktisk være meget fedt at lave. Sådan en kæmpe terrasse. Acrobatic skill increased. Og det er altså det, jeg har et plugin, der hedder MCMMO på her, som gør, at man kan få for skills i alt muligt, så man bliver god til ting. Og det er rigtig fedt. Jeg tror sgu ikke, der er rigtig andet at gøre end det her. Jeg er ked af det. Sådan der. Det bliver sådan en fagget tag der, eller hvad. Det kan vi godt sætte et glasvindue i, jo. Det kan vi også godt her. Åh, for helvede. Fede. Fuck it, shit. Yes. Og så skal der selvfølgelig også være glas hernede. Så det kommer ud over det hele, det bliver rigtig fedt. Det bliver mega fedt, altså. Ej, hvordan fuck skal jeg få pyntet det derude? Hov. Sådan her. Ej, for helvede, ja. Ups. Efficiency, det er en bitch, når man laver noget med noget, der har med glas at gøre. Det er lukket derom, så skal vi lave nogle flere stiger op til det sidste lag op. Det ser sgu meget hyggeligt ud herop. Bare vent til det begynder at sne, mand. Det bliver jo fuldstændig awesome hyggestue det heroppe jo. Så godt det er kisterum måske, eller et eller andet, ikke? Men altså alligevel. Det jeg skal have heroppe, det er bare kister med de basale ting. Jeg skal ikke have et totalt kisterum og opbevare alle mine ting, fordi det har jeg derovre i den anden bygning overfor. Det var jeg engang havde farm, men det lavede jeg om, fordi at jeg havde ikke behov for alt det weed. Jeg havde en farm. Jeg havde en 2-etagers farm i det hus derovre. Og så har jeg farm i den bygning derovre. Og jeg havde kæmpe farm over i den bygning derovre. Så det var sådan, ej, det er måske også lige meget nok. Og så fjernede jeg så farmen der. Og lavede kisterummet op til alle mine ting. For før der lå kisterummet herinde i hotellet. Det er det forkerte sted, ikke? Det synes jeg. Så rykkede jeg det. Og nu er jeg så i gang med at lave et sådan ekstra kisterum heroppe. Sådan til når vi står og crafter ned under, så kan vi bare lige tøffe herop lige og hente det, vi nu skal bruge. Ups. Det smadrer gulvet. Det fine nye planke gulv. Er ægte egetrækøks. Det er sgu ægte egetrækøks. Noget lys. Ja, det ser sgu godt nok ud. Ja, det gør det. Det er smukt. Heroppe skal der være kister. Så er det gjort i den her episode, og vi nåede det også inden for cirka 24 minutter, så tak fordi I kiggede med. Jeg håber, I er nogenlunde tilfreds. Jeg skal lige ud og lave noget ydersiden herude. Men ellers så ses vi helt sikkert i næste episode af Gex, der bygger på, eller Gex Chiller, Minecraft kan man også kalde det. Så indtil næste gang må I have det godt. Vi ses!